Her kan du se, hvordan du tilbereder Sempers tilskudsblandinger. Når du blander tilskudsblanding, er det vigtigt at have rene hænder. Så begynd med at vaske hænder. Sørg for, at sutten og flasken er helt rene. Du kan tilberede tilskudsblanding på 3 forskellige måder. I mikrobølgeovn, med hjælp fra elkedel eller i en gryde. Hvis du bruger mikrobølgeovn, gør du følgende. Mål koldt rent vand op i flasken. Når du tilsætter pulveret, skal du altid bruge den medfølgende måleske og følge doseringen, som står på pakken. Brug strøgne mål. Stryg for eksempel måleskeen mod kanten af pakken, eller brug en ren spisekniv. Pulveret skal ikke presses ned i skeen. Sæt sutten på flasken og ryst til pulveret er opløst. Tag både låg og sut af flasken, inden du stiller den i mikrobølgeovnen. Cirka 40 sekunder på fuld effekt, men det kan variere lidt afhængigt af din mikrobølgeovn. Sæt låg og sut på flasken igen, og vend flasken nogle gange for at varmen fordeles jævnt. Bruger du elkedel, kan du koge halvdelen af vandmængden og hælde i flasken. Hæld derefter koldt vand i flasken, til du har den rette mængde. Tilsæt det korrekte antal strøgne mål. Pulveret skal ikke presses ned i skeen. Ryst flasken. Hvis du tilbereder i en gryde, gør du følgende. Sørg for, at gryden er ren. Afmål den rette mængde koldt vand. Du kan anvende flasken til dette. Hæld vandet i gryden. Tilsæt den rette mængde pulver. Målene skal være strøgne, og pulveret skal ikke presses ned i skeen. Pisk vand og pulver sammen og opvarm til spisetemperatur. Hæld over i flasken og sæt sutten på. Inden du giver mælken til barnet, er det vigtigt, at mælken har den rette temperatur. Tjek temperaturen ved at dryppe lidt ud på indersiden af håndleddet. Hvis flasken skal nedkøles, kan du holde flasken under den kolde hane. Server mælken så frisklavet som muligt. Gem aldrig rester, men lav en frisk flaske, når barnet er sultent igen. Spørg altid sundhedsplejersken til råds om barnets mad.